Hej YouTube og velkommen tilbage til Roblox. I dag spiller vi med Martin. Martin for helvede. Martin. Seriøst Martin, hør nu. Martin, snak nu. Nå, Martin gider ikke at snakke. Jeg er forkølet. Men Martin, han gider ikke at snakke lige nu. Og jeg ved ikke hvorfor, men det gider han bare ikke. Men vi spiller på den der hedder Jailbreak. Det er en, hvor der er cops, og så er der jail. Og jailen han skal beskytte det der sted, hvor de kriminelle de kommer ind. Det er derinde. Vi kan ikke komme derind. Det er kun det er kun ham der er seriøst med, det er Martin der er derovre. Jeg vælger bare. Det er ret sødt. Han er AFK, ikke? Men i hvert fald, så skal vi dem der cops, vi skal skyde med den her nogle par gange, indtil de så ryger der ind i det der fængsel. Hvor de kriminelle så skal se, om de kan komme ud ved hjælp af at gå derind. Og det øjeblik, at ham som der er derinde, der hedder Jaileren, han kigger på dem, så bliver de langsommere, og de kan ikke hoppe eller løbe. Ja, se nu kan jeg kan komme ind her. Og jeg ved, hvad en der om bagved. Jailbreak. Normalt kommer der en mulig musik og sådan noget, men... ja. Spook Discovery Skeleton. Jeg behøver ikke engang spille i first person. Jeg ved, hvor de er henne. Nej, dø, ja. Så får jeg coins af, at de dør. I'm a Spook Discovery Skeleton. Det er så der lobbyen her. Jeg tror bare det er en fejl, at man kan se den her. Ja, se det, når de prøver at komme ud. Og der er 4 i live, det kan man se deroppe. Og jeg har 28 point. Hey, der er Martin, jo. Stop. Nu får jeg lige point for det. Og der er en, der gemmer sig bag 3. Flot gjort, synes jeg. Mega flot gjort. Jeg lader som om jeg ikke se dem. Og skal jeg stille og rulle derovre. Og så skyder vi en beam lige der. Og den der beam får dem til at vælte. Kan man give mig pointer? Jeg fik pointer. Last man standing. Og så står der. Nå, vi vandt. Spooky scary skeleton. Spooky scary skeleton. Crossline. Ben.
Spiritus. Skatte. Neden. Hey, jeg er jailer. Spooky Scary Skeleton. Den er meget bedre, tror jeg. Tror jeg. Ja. Og så får de 30 sekunder. Nu kommer Martin tilbage. Someone has entered the zone. Ej, kom på den frem, men sejt nok. 5, 4, 3, 2, 1. Der. Hvor? No. Jeg kan ikke få dem, når de kommer derind. Det var mere nederen. Men han burde ikke engang kunne komme derind. Ej, det kan man ikke. Hvor? Ej, der. Hej. Nej, det mener jeg ikke. Så det er mega svært at være jailer. Altså, du kop. Jeg kommer ind fra den anden side, der går ind fra den anden side. Hvor? Der. Zap. Så er der 3 inde lige nu. Ja, jeg har fundet en. Hvorfor kunne jeg ikke få ham? Jeg skød på ham helt vildt. Og det skal han da videodokumentere. Ja, jeg har lige fået en til. Ja. Det er meget vigtigt, at man holder øje overalt. Så hvis du kigger på dem, så vil det være langsommere. Her. Kan du godt lide risalemang? Ja. Så YouTube. I kunne godt se, at jeg ramte ham. Den samme person, der bare gør det hver eneste gang. Spooky Scary Skeleton. Spooky Scary Skeleton. Jeg fik lige en. Hallo, tag ham der, Sam Nitro. Han går rundt herover, Martin. Tag ham. Ham der lige så en nope.
Men jo, han hacker. Nå, ham. Ja, det ved jeg godt. Ja, han der er sammen Nitro. Yep, man kan ikke skade ham. Hvor? Der. Ej. Det burde sige det hurtigere, det der med, at der er nogen, der har ændret din zone. Kan vi ikke rapportere ham egentlig? Der forresten, der kommer en derinde igen. Jeg skal bare lige vide, der står en derhenne. Det har jeg fundet ud af. Hvorfor siger den ikke, at der er nogen, der kommer ind i min zone? Hvis du får ham der som Nitro, ikke også, så vinder vi. Fordi den eneste grund til, at vi ikke vinder, det er på grund af, han hacker sådan. Men hvordan skal jeg få ham, når han hacker? Der kommer en. Hvor? Der, bag dig. Derovre. Jeg kommer lige fra siden af, jeg tager ham. Han er PewDiePie-fan. Så har vi fået endnu en derhen. Martin, nu skal jeg virkelig bare beskytte, fordi hvis der er nogen, der kommer ind i os. Martin, beskyt stedet. Du skal ikke gå ud og lede mere. Okay. Der kommer en. Ham der som... Vi har tabt dagene. Det ved jeg. Prøv at se der. Jailbreak. Ved du hvad, Martin? Jeg går ud. Jeg gider ikke det her. Det gider jeg heller ikke. Ja, jeg skal...